siger de franske piger. Si, si, si. Det siger de spanske piger. Alle hjerter i verden er der et ønske i om at sige ja, ja, ja. Yes, oh yes. Siger amerikanske piger. Hej, hej, hej. Det siger japanske piger, argentinerpiger, filippinerpiger og berlinerpiger siger ja, ja, ja. Hvad er den af? Hvorfor sidder du der og tuder? Jeg tuder ikke. Du lader pjask både i ansigtet. Samling! Dags alle sammen. Dags. Er I friske og veloplagte? Ja! Fint. Nej, har du kørekort? Nej, er du tosset? Jeg er ikke fyldt 18 endnu. Jamen, så kan du da ikke. Hvad kan jeg ikke? Kører, når du ikke kørekort har. Det kan du da se. Det går da ganske udmærket, ikke sandt, skat? Skal du sove pænt? Så skal gamle onkel Per synge en sang for dig. En med brøn i. Visselule, visselule, bukke, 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 bukke. Visselule, visselule, bukke, bukke. Så er det sengetid for en gut med blæ. Put den rangle. 1, 2, 3. Skyld, Per! Skyld! Så farvel da.